Jeg vil gerne på Vestudvalgets vegne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Og man skulle næsten tro, vi vidste helt bestemt, hvor meget og hvor passende fint. Ja. Du går i skole her måske? Nej. Oh, okay. Nå, ved du hvad, Valdemar, I skal også lige bruge noget andet, fordi det den ligner dog lidt mere en tryllestav end en donor. Og jeg ved ikke, kunne jeg få, dig til vores tryllestav? Ja. Jeg ved ikke, har jeg nogensinde prøvet at puste de her lange, tynde figurballoner op? Der er nogen, der har fået. Kan I få luft i dem? Og derfor, Valdemar, på 5, hvis du lige holder ballon her, mens jeg tager en. Sig lige gang, hvad skete der? Fløj Valdemar. Okay, vi bruger lige en gang til. Tre folk i leve fra vores skole, Vestbjerg Friskole. Vestbjerg Friskole, længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Så blev jeg ringet op i går, et orkester, der sagde, at de var på verdensturné, og spurgte, om de måtte lige komme ind og spille et enkelt nummer her som opvarmning. Så sagde de, skulle sende mig deres demobånd, og de gjorde det så, og det lød rigtig, rigtig godt, synes jeg. Så det har de fået lov til, og de hedder De Fire Mega Babes og Lystfiskerne, og de spiller et nummer først. Hvis der er nogen, der kender det, så må man rigtig gerne tage med her på at vide. Det går i rundt i vores egen lille.
Thank you.